Er erhvervsuddannelser også for voksne? Ja. Mange af eleverne her på ZBC kommer med en masse livserfaring. For selvom du kan starte på en erhvervsuddannelse direkte efter 9. eller 10. klasse, så er der altså mange af vores elever, der har gået på gymnasiet, været på en arbejdsplads eller prøvet andre uddannelser af, inden de starter her på ZBC. Det betyder også, at du ofte vil møde andre elever på dit hold, der er i samme aldersgruppe som dig, om du er i 20'erne, 30'erne eller derover. Det er altså aldrig for sent at starte på en erhvervsuddannelse.